Jeg havde nok svært ved at forstå, hvad det var, der skete. Jeg havde rigtig meget sådan skyldfølelse, og jeg var hele tiden bange for, jeg havde sygdomsangst, og var bange for at smitte min familie med forskellige sygdomme. Så det er jo sådan nogle ting, der kunne have været meget rart at vide, hvorfor jeg havde de tanker, jeg havde. Og måske også egentlig vide, at det ikke var min skyld, og at det ikke var mig, der var noget galt med. Jeg kan huske, at jeg ikke fik den hjælp, jeg skulle have til den tid, jeg skulle have. At der var meget lang venteliste, og at mine forældre først noterede noget omkring min adfærd, da jeg var 8 år gammel, og at jeg først fik den hjælp, jeg skulle have som måske 12-13 år. De tidspunkter, du søger hjælp på, er ikke, når du er ved at få det dårligt. Du søger hjælp, når du har det rigtig dårligt. Og nogle gange, når du har det altså virkelig dårligt. Og hvis du kommer ind på en skadestue og bløder ud over det hele, så skal du også have hjælp med det samme, så får du ikke at vide, at du skal vente 8 måneder. Og det er lidt det samme, der sker. Altså, du bløder jo bare op i din hjerne, eller hvad man kan sige. Jeg har været meget glad for min medicin som en stabiliserende faktor. Altså det har sådan ligesom stabiliseret mig, men det har kun fungeret godt, tror jeg, fordi jeg samtidig har været i et terapiforløb med kognitiv adfærdsterapi. Og så tror jeg også, at det, der har virket allerbedst for mig, det har været faktisk at komme. Jeg var lidt skeptisk over for det i starten, men at komme i et gruppeterapi og være sammen med måske 10 andre mennesker, der har det på samme måde som dig. Fordi tit kan man godt føle sig en lille smule ensom, eller i hvert fald misforstået. Det er vigtigt som patient, og det vil sige også som barn, at blive involveret i den psykiatriske proces, fordi i sidste ende er det kun dig selv, der egentlig kan arbejde med dit problem. Det kan godt være, at dine forældre kender alt til din diagnose, og din læger kender alt til din diagnose. Men hvis du ikke selv ved, hvad der er galt med dig, og hvorfor det er galt med dig, så kan det også være ret svært at arbejde med. Det er jo egentlig ikke mere kompliceret end at sige, der er noget galt oppe i din hjerne. Det er ikke din skyld, men det er derfor, du gerne vil vaske hænder hele tiden. Det tror jeg, de fleste børn vil kunne forstå. Man skal bare finde de rigtige ord, så jeg er sikker på, at børn sagtens kan forstå, hvad det er, du snakker om.